Velkommen til en ny kanal. Det er Marley. Et øjeblik, jeg skal lige lukke min kælddyr. Undskyld mig. Jeg vil gerne introducere mig selv. Jeg hedder Marley. Og det her, det er min video. Bare lige først, jeg vil bare gerne lige sige, hvis I trykker dernede, I scroller ned, og et øjeblik. I trykker dernede, helt dernede, og så er det, at tryk på klokken, så skal du trykke på abonner og like. Jeg vil gerne op på 10 visninger og 10 abonnenter og 10 likes. Jeg vil gerne op på. Men jeg hedder Marley. Men kanalen, den hedder Marley Sol. Men det der Marley Sol, det er uden mellemrum. Og jeg vil gerne sige jeg hedder Mowgli. Ja, han vil gerne introducere dig for din kanal. Okay, hej. Hej, jeg hedder Mowgli, og jeg er 7 år gammel. Og jeg har min YouTube-kanal, og det er min yndlingsbror. Ja. Og I kan gå ind på min kanal, og det er Mowgli uden mellemrum, og vi er brødre. Ja. Det er Mowgli Sol, men det der Mowgli og Sol, det er uden mellemrum. Hej Mowgli, vi skal afsted igen. Ja, hej. Nej. Ikke tryk. Hop på min video. Nej. Undskyld min bror, han er ret irriterende. Nej, jeg er ikke. Det er jeg ikke. Han lyver. Ja, jeg lyver. Jeg kan være din ven, sgu. Morfar. Jeg har 22 subscribers. Hej. Hvis du går ud, så lover jeg dig, at jeg giver der er mange abonnenter. Okay. Pis, I dog. Nej. Ja. Undskyld for min bror. Og jeg er derude, I må da selvfølgelig, bare lige for at sige det, man må ikke sige bandeord på YouTube. Ja, men I må også huske at abonnere på klokken og trykke like på Mowglis kanal. Det er Mowgli Sol. Det der Mowgli og Sol, det er uden mellemrum. Bare lige så I ved det. Så ja. Nå, men det er min kanal. Det var introducering. I skal godt glæde jer, fordi at hvis jeg laver en til video, godt glæde jer. I godt glæde jer til, at der kommer flere videoer. Det kan jeg godt glæde jer til. Jeg kommer til at trække nogle flere YouTubere med, man kan følge. Ja. Nogle af mine venner kan måske trække med i videoerne her på vejen. Men ellers vil jeg bare gerne lige sige introducering. Og vi ses i næste video. Hej. Hej. Hej.